Trin 3 af de 6 trin. Trin 1 er altså, hvad ved du? Trin 2, hvad forhindrer dig? Trin 3, din motivation. Og det er jo en af grundstenene i coaching. Og grunden til, at det ligger her, er fordi for at kunne motivere på bedste vis, skal du både kende målet og forhindringerne. Mange coacher er for tidligt, kun når de har målet, men det er ikke lige så powerfult som også at vente til, du kender mennesket, teamets, firmaets forhindringer. Fordi de fleste af os, hvis ikke alle, er både hen imod motiveret og væk fra motiveret. Hen imod det, vi gerne vil, væk fra det, vi ikke vil. Og det vil sige, at du skal kende både det, du vil og det, du ikke vil, for at lave den gode motivation. I dag vil jeg introducere til en af grundmotivationsmetoderne i coaching. Der findes en lang række, og på coachuddannelsen, hvis du gik der, vil du lære rigtig mange metoder til at motivere. Men her er en af dem, som er nem at bruge, og du kan prøve af. Når du ved, hvad der forhindrer din klient og hvad de gerne vil, så er det tid til at spørge, hvad vil det koste dig, hvis du ikke handler på dit mål? Hvad vil det koste dig, og her kommer hvorfor det også er vigtigt at kende forhindringerne, hvis du holder fast i dine forhindringer? Hvad vil det koste mig, dig og mig, hvis vi ikke, eller du, ikke tager dig selv alvorligt? Hvis du ikke får handlet på det mål, og du ikke for at sluppe de forhindringer. Om en måned, 3 måneder, 3 år, 30 år, whatever du nu bruger tidshorisont, der passer til sessionen. Hvad vil det koste dig, hvis du bliver ved med at tro, du ikke kan komme i mål, og holde fast i de her tidligere nævnte overbevisninger, fortællinger og mønstre? Hvad vil det koste dig? Og her, altså det er jo ikke fordi, at din klient skal ligge og græde, altså det er slet ikke der, vi er, men det må godt gøre lidt ondt. Altså, de må godt kunne mærke det. Okay, det vil faktisk være mega nederen. Det er okay at komme i kontakt med det, vi kommer til at miste, hvis vi ikke handler på det, der er vigtigt for os. Nogle gange er det endda mere end okay. Det er faktisk nødvendigt. Jeg kan huske, at jeg selv skulle virkelig beslutte mig for at prioritere min egen, det at tage mig af mig selv i et travlt liv med børn og karriere. Der må de virkelig komme i kontakt med, hvad det ville koste mig, hvis jeg ikke gjorde det. Fordi ellers fik jeg det ikke gjort. Og det var da sådan lidt smertefuldt at kigge på. Altså, det var da ikke super opløftende. Men det var det, der fik mig til at handle. Så når du har spurgt ind til din klient, hvad vil det koste dem, hvis de ikke handler, og dermed bliver ved med at lade forhindringerne styre showet, så skal du spørge ind til, hvad vil det give dig, når du slipper? Hvad vil det give dig, når du handler på målet og slipper dine forhindringer? Hvad vil det give dig, når du virkelig tager de museskridt eller kæmpe skridt hen imod det mål, der er vigtigt for dig, og også slipper de hæmmende overbevisninger, de fortællinger, du har fortalt dig alt for længe, og dine mønstre. Hvad vil det give dig? Hvad vil det give dig om 3 dage, 3 år, 30 år? Hvad vil det betyde for dine omgivelser? Hvad vil det betyde for din relation til dig selv? Hvad vil det betyde for dit liv? Og hvis vi tog dig ud i fremtiden og kunne kigge tilbage på i dag, hvor du kunne vælge at tage dig selv alvorligt og slippe overvisningerne og historierne og mønstrene, hvad vil du så sige til dig selv? Så det er altså det, man kalder væk fra smerten og det, du ikke vil, hen imod glæden og det, du vil. Og det er en forholdsvis enkel metode, men den er faktisk ret powerful. Prøv en gang allerede bare nu. Og lav en skriveøvelse, hvor du skriver ned, hvad det vil give dig, hvis du handler på dit mål. Men allerførst, inden du skriver det, hvad vil det koste dig, hvis du ikke gør? Det kan være en god idé at starte med, hvad det koster dig først, og så hvad det vil give dig. Det sker ikke så meget, hvis du bytter det om, men det er en god idé at starte med, hvad vil det koste dig, og hvad vil det give dig? Og så kig på det, og se om du kan mærke det. Hvis du ikke kan mærke det, så put mere styrke bag. Altså, grav lidt dybere og sige, okay, lad os lige være helt ærlige her. Hvad vil det koste dig? Vil du ikke kunne leve det liv, du ved, du har til rådighed inde i dig? Vil du ikke kunne være der på den måde, du gerne vil for dem, du elsker? Vil du ikke kunne få det arbejde, du ved, du ville kunne få? Hvad vil det koste dig? Måske noget med din sundhed? Altså, de her ting er selvfølgelig lidt intense at kigge på, men det er jo sandheden. Så du kommer egentlig bare i kontakt med sandheden. Og så, hvad vil det give dig, det mere lyse og lette? Hvordan vil det være at være den, der lærer at passe på dig selv? Hvordan vil det være at være den, der tager dig selv seriøst? Hvordan vil det være at kunne handle på din drøm, fordi du kan se, hvad det er, du får ud af det?
Lav øvelsen. Skriv ned lige nu. Kig på dit mål for trin 1. Kig på dine forhindringer. Og skriv ned i på et stykke papir, eller i din dagbog, eller hvor du nu vil. Hvad vil det koste dig? Hvad vil det give dig? Og se om du kan mærke motivationen. Hvis ikke, så gå lidt mere til dig. Og hvis det er nogle andre, du coacher, så spørg dem på skala fra 1 til 10, hvor motiveret er du nu? Og hvis de er under 7, så spørg, okay, hvad skal der til, for at den bliver højere? Ikke at den behøver at være 10, det er også lidt forskelligt, hvordan vi har det med det betalt 10, fra 0 til 10. Men den skal i hvert fald være over 7. Hvis den er under 7, så skal der motiveres mere. Gør det nu. Skriv øvelsen nu. Lad være med at udsætte det. Det gør vi alle sammen. Vi udsætter altid vores egne drømme, eller det, der er vigtigt for os, alt for længe. Skriv det ned nu. Hvad vil det koste mig? Hvad vil det give mig? God fornøjelse.